Fue colega. ¿Curas? Fue colega. Y te diga, te afecté. Su. A ver, estás por YouTube. Er på streamen. Racefax sagde undskyld for det, han har gjort. Det blev taget med i. Sule fik vi på YouTube, fordi at han har fået opkald for sine sponsorer. Han har brugt en time med at snakke med dem, fordi at fordi han har været nederen over for mig. Han kaldte mig klovn og svinede mig til, og der er et klip i dag, hvor han kaldte mig for multiretarderet mongol. Det må man ikke kalde en anden Twitch partner, specielt ikke en, der har psykisk sygdom. Så skulle vi ikke sige undskyld, men han var alligevel på Discord for lige. Han var på Discord, fordi han er bange. Han er bange for at miste sin sponsorer. Han er bange for at miste sin stream. Han er ude, hvor han ikke kan bunde. Og han havde ingen forståelse for psykisk sygdom. Han indrømmede, han havde ikke nogen forståelse for psykisk sygdom. Han forstod ikke, hvad det var. Han synes jo, at det er okay, han kalder mig klovn, men han synes ikke, at det var okay, at jeg laver videoer om ham. Jeg snakker mange med Discord. Ham og Fixie og Jordberry, det er de tre mest uintelligente mennesker, jeg snakker om. Snakker med. Men de er vel også jyder. De er vel også fodboldspillere. De er ikke særlig skarpe. Hvis Rule, Jordberry eller Fixie nævner mit navn igen, som ikke er på deres private Discord, der kan de godt sidde og svige mig til. Det er fint nok. Hvis de sviger mig til på Twitch igen, hvis der er nogen, som ser hvilken som helst dansk Twitch partner, som sviger mig til, så send mig klippet, fordi det skal jeg bruge til min Twitch-reports, når jeg skal prøve at lukke deres kanaler. Og så længe de ikke sviner mig til i offentligheden, så er jeg ligeglad. Men får jeg en sviner fra en af dem, så kæmper vi for at få lukket deres kanaler. Så melder vi dem til politiet, så kontakter vi deres organisation, så kontakter vi deres sponsorer. Vi får mine viewers til at kontakte deres sponsorer. Vi får viewersne til at hjælpe mig med. Og vi bruger dem til Twitch. Og viewersne til at hjælpe mig med at kontakte deres organisationer. De mobber mig hver dag. De mobber andre streamers. De sviner mig til. De sviner psykisk syge. Og i dag, der fik jeg sat super plads. Han har sagt, at han aldrig vil komme på Discord. Men så snart det går ud over hans karriere, så snart han streamer i fare, så snart at det er farligt for ham, så kommer han ind. Han er det mest uintelligente røvhul, nu siger jeg hørt. Det er fuldstændig vanvittigt. Han har ikke meget ryg med. Fixie heller ikke. Fixie er også bare et barn. Fixie er et lille barn, så det ved jeg ved godt, det er han er håbløs. Jordberry er også et barn, så derfor er det lige glad. Men Mathieu, han er simpelthen et bare barn. Og han forstår ikke. Han ved ikke noget om livet. Det eneste, han har lavet i sit liv, det er at sidde på computer. Så han ved ikke noget om livet. Han ved ikke noget om fængsel. Han ved ikke noget om hårde tider. Han ved ikke noget om, at der er konsekvenser for, hvis man siger noget skidt til nogle folk. Han ved ikke, at folk de kan finde på at komme hjem til en og smadre en. Han ved ikke, at du kan blive hævet i retten, hvis du fyrer lort af. Han ved ikke, at du kan få band for Twitch for at svine folk til. Han kender ikke TOS. Men med det sagt, så skal vi køre med i det. Jeg har lukket med Sule. Truls går for overførelsen, fordi jeg har snakket med mange kloge mennesker. Jax, Marco osv. Madsen Gaming har snakket med mange af de her gutter der. Og de er alle sammen rigtig fornuftige og kloge og skarpe. Og er klar på god stemning. Det er Sule ikke. Mindre at det går ud over hans karriere. Og derfor så er han ved at skide i bukserne i dag. Det er derfor han kommer ind på Discord. Jeg har en video med ham her, 27 minutter tror jeg det var, hvor vi snakker i dag.
en voldsom video, der går børn højt. Det video, den bringer jeg til YouTube, den bringer jeg til Twitch, den bringer jeg til hans sponsorer, hans organisation, hvis han siger noget dårligt om mig igen. Hvis Fixie, Jørberry, nogen som helst, andre, Berthe, der en, der siger noget dårligt om mig, Gram, en, der siger noget dårligt om mig, så bringer jeg den her video. Jeg bringer den her video om i dag, og så er jeg lige glad, om han ikke giver mig tilladelse. Det er skide på. Jeg bringer den video der, og hvis jeg ikke bringer den på min kanal, så får jeg nogle af mine viewers til at bringe den på deres kanal. Så bringer jeg klippet, hvor han kalder en Twitch partner for multiretarderet mongol. Jeg bringer alt. Og det synes han ikke var sjovt. Og tro mig, det er heller ikke sjovt, fordi at de tre gutter der, det var Barry Fitch's Rune, de tror, de er så smart i kæften. Problemet er, at de har det med Daxil før. Hvem er Daxil? Hvem er jeg? Jeg er de svageste beskytter. Jeg kæmper. Jeg tager for de rige og giver til de fattige. Og det, jeg tager for de rige, ja, jeg tager deres mobning, deres hate, alt hvad de gør, det tager jeg fra dem. Og så smider jeg det i skraldespanden. Der er ingen Twitch-partner, der skal svine mig eller nogen andre til. Nogensinde igen. Det stopper. Fordi så kommer jeg efter dem. Du skal ikke kalde nogen for kloven. Du skal ikke svine mig til. Du skal ikke svine nogen andre til. Vi er mennesker på den her platform. Hvis man ikke kan lide hinanden, hvis man ikke kan lide mig, så lad mig være med at snakke om mig. Folk tror mig. Du snakker om mig. Jeg er en bombebror, mand. Eksploderer, og jeg stopper ikke, før jeg vinder. Eller før jeg i hvert fald får en erkendelse af, at man stopper med at snakke om mig. Jeg stopper ikke. Jeg har kæmpet for det hele livet. Jeg har kæmpet for uretfærdig behandling. Jeg har kæmpet for mobning. Jeg har kæmpet mod typer som Shrew hele mit liv. Forkælet arrogante svin. Jeg har kæmpet mod hele livet. Og hvor man... Mit arbejde, det bærer frugt. Jeg har fået lukket kæften på det klamme svin. Shrew. Hvis han nogensinde nævner mit navn igen, så send mig et klip, og så kører vi ham ud. Ud. Så kører vi ham ud der, hvor han ikke kan munden. Det ved han også godt nu. Han vil stadig svine mig i spredbeskeder. Kan ikke gøre noget ved. Men i dag, stor sejr til mig. Racefax, siger endelig undskyld. Stor sejr for det, endelig. Shrew siger ikke undskyld. Men han går med til ikke at svine mig til mere, har han sagt. Han går med til og ikke svine mig på Twitter. Ikke nævne mig mere. Det går han med til. Fordi ellers så er det altså køre hele vejen, melde dem til Twitch, melde dem til politiet for deres dødstrusler. Det måde Shrew og Gram især, de skriver den måde, de vil dræbe mig på. Det er ikke acceptabelt. Den kører vi selvfølgelig hele vejen. Deres mobberi, det er ikke lovligt at mobbe Twitch partners. Det er ikke lovligt at mobbe viewers. Det, der er lovligt, det er, at man snakker pænt til hinanden, eller lade være med at snakke til hinanden. Man skal ikke tro, man har det hele. Bare fordi man har en stor stream og mange subs, skal man ikke tro, at man har det hele. At man ikke ejer det, Fordi så sidder der nogle voksne mennesker. Jeg er et voksen menneske i forhold til dem. Jeg ved noget om livet. Jeg ved, hvad det virker. Se tallen. Jeg sagde, at jeg skulle sule på Discord. Han sagde, at det kommer aldrig til at ske. 24 timer senere. Så var den der. Tænk på, hvis min YouTube havde 10.000 subs, 20.000 subs, hvilken effekt jeg så kunne have. Prøv at overveje, hvor stor en forskel jeg gør for dansk Twitch. Prøv at overveje, hvor god jeg er. Prøv at overveje, hvad jeg gør. Alle andre, næsten alle andre, havde sagt, ved du hvad, vi kæmper med overmagten her, vi kan intet gøre mod Shrew. Men jeg er Draxi. Jeg fucking er her. Og jeg siger nej til mobning. Jeg siger nej
til lort på kanalen. Jeg siger nej til, at man skal svine mig til. Jeg siger nej til det hele. Og jeg kommer efter dem, hvis de gør det igen. Kommer efter dem hver dag, indtil de stopper. Og tro mig, det lykkes nu. Og tro mig, det lykkes. Der er ikke nogen, der kan stoppe mig, når jeg først går i gang. Vil den her video være et wake-up call for dansk Twitch? Jeg skal ikke se nogen streamer svine mig til. Jeg skal ikke se nogen streamer svine hinanden til. Det skal jeg ikke se mere. Og så er vi kun partner, for de andre er ligegyldigt. Det er selvfølgelig ikke ligegyldigt. Alle snakker ordentligt til hinanden. Der er respekt til hinanden. Og hvis der ikke er respekt, så lader man være med at snakke med nogen. Man siger ikke noget, mindre man har noget dårligt at sige. Hvis du skal sige noget dårligt om en anden streamer, så stopper du. Så kommer du til mig. Så kommer du på Discord med mig. Så skal du mærke, hvem fuck jeg er. Så kommer du på YouTube. Så kommer du alle steder hen. Indtil du indser, hvor dum i hovedet du er. Ingen siger noget dårligt om mig. Ingen siger noget dårligt om andre streamers. Det stopper. Dansk Twitch, livet, det handler om at køre god stemning, ikke svine hinanden til, for der er kæmpe konsekvenser, hvis man sviner hinanden til. Der er gigant konsekvenser. Og det slutter her. Nu er der god stemning, end jeg tager stemning. Send mig alle clips, I har, hvor Fixi, Jordberry, Shrew, Gram, you name it, bærer det. Hvis der er nogen af dem, der sender mig, hvis nogen af dem, der har et klip om mig, eller bare andet streamer, send det til mig. Det er direkte på YouTube. Det er direkte til Twitch. Det er direkte til deres sponsorer. Det er direkte til deres organisationer. Det er direkte til deres måske kommende arbejdspladser. Alt bliver gemt i separat mappe. Shrew-mappen, Fixi-mappen, Jordberry-mappen, Berthe-mappen, osv. Shrew-mappen lige nu, der ligger 25 clips, videoer, screenshots for Twitter og så videre. Der ligger nok i den mappe til at ødelægge hans karriere. Og det var derfor, han var på Discord i dag. Jeg får hele tiden nye informationer med mine klinke viewers. Jeg får hele tiden nye clips. Jeg får hele tiden nye screenshots. Jeg får hele tiden lækkerhed. Der er ikke nogen organisation, der gider holde på en mand, som sviner psykisk syg til. Det er ingen, der gider. Det er også derfor, han kom på Discord i dag. Men efter alt det her, så er den sådan set lukket. Og derfor er der neutral stemning. Der kommer aldrig god stemning med sådan en mand. Aldrig nogensinde, for jeg går amok. Der er ikke god stemning. Der er neutral stemning. Håber jeg på, for ellers så kører vi den fuldt ud. Tro mig, bror mand. Forvent mig. Jeg er ustoppelig. Godt. Tak for de rige. Giv til de fattige. Dansk Twitch Robin Hood. Står op for de psykisk syge. Står op for dem, som ikke tør gå mod nogle populære streamers, nogle populære YouTubere. Jeg kommer frem i lyset, hvis der er det mindste problem. Prøv at hvor mange streamer og partner, jeg skulle have kæmpet mod de sidste 2 år. Prøv at hvor mange, der er sagt undskyld. Prøv at hvor mange, der erkender, at de er nødt til at stoppe, for så går det ud over deres karriere. Vi snakker ikke under 20 Twitch-partner, som har indset, at Draxel, han lader bare være med at snakke om. For han er ikke ligesom de andre. Han siger ikke, fuck it. Nej, han kører videre. Og selvom det er 8 måneder siden, du har svinet mig til, tro mig, bror, man. Tro mig. Jeg glemmer det ikke, om det så er 10 år siden. Jeg tænker på det hver sekund. Alle sviner, jeg har fået fra partner. Jeg kan dem i hovedet. Jeg har noteret dem. Jeg ved, hvad det er, du prøver på. Og tro mig, bror, man. Jeg tilgiver ikke.
Jeg husker, jeg er der. Jeg glemmer aldrig, og jeg vil bruge det mod dig. Jeg vil gøre alt for at få ramt på jer. Jer, som mobber. Jer, som fucker op. Jeg vil gøre alt for at få ramt på jer. Fordi I skal fandme snakke ordentligt. I skal ikke mobbe folk, der er psykisk syge. I skal ikke mobbe nogen som helst. I skal ikke køre chikane på nogen, og I skal ikke tro, at I kan sidde på jeres egen stream og svine folk til. For det kan I ikke, fordi så kommer jeg efter jer, bror mand. God stemning. Eller i hvert fald. I hvert fald. Sæt fokus på at mobbe. Ingen mobber nogen på den street. Nogensinde igen. Er det faldet? For ellers så trykker jeg på knappen, som sidder hernede, trykker på den knap her. Og så bliver den rigtige Dark Sid vist frem for verden. Og tro mig, han er fandme ikke rar. Bare spørg Shroom der. God stemning. Stop mobning på den switch. Fucking røvhuller.